Altså 66 sider skal jeg downloade, jeg skal nok kuttes op og alt muligt, så gider du ikke godt lige. Okay, så fikser jeg morgenmad, hvis du kommer herover og hygger, mens den loader. Okay. Færdig. Hvad? 30 megabit. Ja, folk med grønne striber får mere ud af skærmen. En ostemad. Se med honning. Tak. Bestil 30 megabit nu, så giver vi dig 50 megabit resten af året for samme pris. UC.dk. Forkæl familien med den perfekte dag i Tivoli med alt betalt. Køb jeres all-inclusive pakker på tivoli.dk. Tivoli, altid som aldrig før. Dustin præsenterer Lenovo ThinkPad Edge bærbare computer med Intel Core i5-processor til kun 4.499 kroner. Skynd dig ind på Dustin.dk. Sommerhits for kids. Musikken til din sommerferie. Med de største sommerhits til dig og din familie. Sommerhits for kids. To CD'er til én CD's pris. De største hits til din sommer. I Jysk er vi vilde med udsalg. I morgen søndag har vi helt fantastiske tilbud til dig. Du sparer 30-50% på alle luftmadrasser, liggeunderlag, soveposer og telte. For eksempel denne luftmadras til 60 kroner, eller denne sovepose til 125 kroner, eller hvad med dette telt til kun 175 kroner. Du sparer 50% på det hele. Vi ses i Jysk eller på jysk.dk. Kun et klik fra et godt tilbud. Følg Caroline Wozniackis vej mod toppen. Med Sputnik Sport får du alle tenniskampene fra Wimbledon direkte. Og gå ikke glip af et eneste minut af Tour de France. Nej, så taber en kæde. Og Contador er der med det samme. Lige kun 99 kroner for den første måned, inklusiv Sputnik TV. Alt sammen direkte på Sputnik.dk. To er altid godt. Derfor blev Zoologisk Have klimapartner med Dong Energy. Sammen gennemgik vi haven fra A til Z og fandt, at de kunne spare 10% på energiforbruget. En besparelse, Zoologisk Have kan bruge på klimavenlig strøm. Så to er altid godt, ikke mindst for klimaet. Læs mere om vores 65 andre klimapartnere på klimapartner.dk. Stivkramper, difteri, hepatitis A og B. Du fører den bare af. Japansk hjernebetændelse, gul feber. Er du med i Danmark? De betaler halvdelen af alle udgifter til dine vaccinationer. Vil du have et plaster på? Det kan godt gøre lidt ondt, hvis man ikke har fået meldt sig ind i Danmark. Tag Danmark-testen og se, hvilken af Danmarks grupper, der passer til dig. Darling, you can treat me how you feel. Nye opvaskemaskiner fra Miele. Det hjælper at være fleksibel. Køb nu og få et halvt års forbrug af Miele opvasketaps med i købet. Miele, altid bedre. Mere end 5.000 børn dør hver dag som følge af diarré og dehydrering. Christophers mor og far frygter, at han bliver en af dem. Han er stærkt afkræftet og kan ikke stå på sine egne ben. Han har akut brug for hjælp. Det er så lidt, der skal til for at bringe Christopher på benene igen. En simpel og billig behandling hjælper ham hurtigt tilbage til livet. Du kan let gøre det samme. Send akut til 1919 og hjælp børn med at få livet tilbage. Bestil hele sommeren en hotelovernatning inklusiv morgenmad fra 295 kroner. Og bliv rigtig forkælet. Vi gør det hele klar. Nogen køber ind. Andre laver mad. Nogen har sans for detaljen. Mens andre har det helt store overblik. Nyd et hotelophold hos Comwell. Vi bor i hele landet. Meld dig ind i Comwell Club og få ekstra fordele. Bestil nu på comwell.dk. Elgigantens rablende lave priser fortsætter. En betjeningsvenlig vaskemaskine fra Whirlpool kun 1799, du sparer 2700. Det er energiklasse A og 1400 omdrejninger. Vi vil være billigst.
Velkommen til Sommerland Sjælland. Sommerland Sjælland. Prøv årets nyhed, klatrefidusen, og styr aktiviteter på mobilen. Gå på opdagelse i Amazonjunglen og find din indre fartdjævel i Racerland. Pak familien til årets hyggeligste showtur med gratis parkering, god plads og tid til hinanden. Sommerland, Sommerland, Sommerland Sjælland. Slap af og slip familien løs. Med Wow 3 får du de største sports- og filmoplevelser. Du får den store tv-pakke med masser af kanaler og Danmarks måske største tv-on-demand-udvalg af film og serier, som du kan se, når det passer dig. Det hele for kun 399 per måned de første 6 måneder. Nå ja, og så får du også start forfra, video-on-demand, forbrugsafregnet telefoni og internet med hele 40 megabit oveni. Se om du kan få Wow 3 på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. I kampen om Europamesterskabet har store fodboldnationer lidt nederlag. Og kun to hold står nu tilbage i det endelige opgør. Se finalen Schweiz-Spanien på TV2 i aften fra kl. 20.